Velkommen til. I dag skal jeg prøve en spillekunde med Halloween loot. Er du ny, håber du lyst til at abonnere det gratis, så kunne være mega fedt. Hvis du skal nå i item shop, så husk at bruge min kode GONJAY. Det støtter mig, og jeg får en del af det, hvis du køber noget. Tak til jer, der bruger den. Og du kan smalt op ind og tænke mit sindssygt fede merch ud på GONJAY.dk. Så nu skal jeg altså prøve en challenge, hvor vi kunne bruge Halloween loot. Og faktisk, så skal vi over til et brawlers patch, som ligger helt over på den anden side af bussen her. Faktisk, det er også, som man kan se. Lad os prøve at flyve derhen til, fordi der går altså en boss rundt, som holder to våben, vi kan bruge. Til at tage boss, nu må vi altså gerne bruge de andre våben. Men når bossen er taget ud, så må vi altså ikke bruge dem mere. De Halloween våben, vi kan bruge. Altså en motorsav, og så har vi woodstick shotgun. Så der er pumpkin launcher, og så er der boom billy. Altså, ja, de våben, vi kan bruge til at forhåbentlig vinde spil. Jeg aner ikke, hvordan det kommer til at gå, og hvor nemt eller svært det bliver at få fat i de våben. Så lad os prøve at komme ned og finde ud af det. Og der er altså pyntet sindssygt godt op her. Lad os prøve at se, om vi er heldige at være de eneste lander her. Vi så skal bossen bare tage ud lige med det samme. Så ned og tage nogle våben. Lad os se, hvad får vi her. Der var pistol. Nu har vi altså tre våben. Lad os lige prøve at se, om vi kan tage. Ja, bossen med det samme. Nu har vi fire våben. Så du dernede. Wow. Du er ret aggressiv. Ej, det kunne være fedt, hvis du bare lige havde jeg skudt dig selv. Det gjorde det der meget nemmere. Men det var du ikke lige med på. Og så, hvis nu er bossen ude, så dropper vi alle de her våben. Nu må vi altså ikke bruge mere. Og nu har vi... der skulle ikke op. Så har vi altså de her våben nu. Og guld har jeg fuld af. Så nu har vi altså en woodstick shotgun. Det er den her orden, man skal være rimelig præcis, fordi når man skyder, så skyder man kun et skud, som vi kan se. Og så har vi en pumpkin launcher. Altså rocket launcher. Jeg tror faktisk ikke, man kan få en rocket ammo nogen som helst steder. Fordi der Fortnite, jeg glemte at tilføje. Så vi har kun de her fem skud, som vi har lige nu. Så det er altså ikke så mange. Der har vi shieldtønder. Lige få poppet dem. Og der er en testtønder også. Lad os se, kan vi få en mosesav? Det kunne vi ikke. Jo. Der er skud herovre. Nu vil lige tage hen til dem. En der er lige der. Slut. Ramt for 141. Altså når man til gengæld rammer headshot, så gør man rimelig meget skade. Og se heromme. 139. Okay. Og ellers skal vi bare hen til Raft måske, så vi kan få scanningsmedaljen. Den er altså alt så god at have. Shockwave, dem kan vi godt tage med. Det er altså mobility. Der er fortrin nu. Hvor der er en? Hernede. Det var 101, så 3 kills allerede. Det går sindssygt godt. Og der er de der boombillige der, dem tager vi også lige med. Altså, når man kaster dem, så er det sådan, der flyver rundt i området, hvor man har kastet den. Hvis andre de så kommer tæt på, eller ja, man skyder den. Jeg ved ikke, om jeg kan skyde den, fordi ja, det er min egen. Men så gør de altså 75 skade, når de eksploderer. Og så kan man højst tage to af dem i gang på én gang, eller på samme tid. Så de er altså er ret fede også. Men lad os prøve bare at komme afsted hen mod Raft herover. Det eneste, vi godt kunne bruge, det er altså Iron Man's Fight Kit. Eller en kost, det kunne også være rimelig fedt, sådan, så vi kan komme hurtigere rundt. Men de her 5 skud, vi har til rocket launcher, det skal virkelig bruges fornuftigt. Så siger jeg nu, og så jeg senere kommer til bare at plafte dem afsted sikkert. Lad os komme ned her, uden at tage jeg skade. Det vil ikke være så godt. Kan vi så bare lige finde en bil, det kunne også være ret lækkert. I hvert fald en launchpad dernede, så de popper noget flowberry, og så vi kan ramme den. Det kunne vi godt. Er vi så heldige, at Ironmans testen er heroppe, så vi kan få de der fejlkæld støvler. I hvert fald en test. Men får vi så de der støvler der? Lad os se. Det gør vi faktisk. Skal vi så droppe de her shockwaves? Det tror vi gør. Vi så kan vi altså bare flyve afsted med dem her. Hen til Rafter den her vej her. Så udmærket start indtil videre. Og den er ved at løbe for strøm. Kunne da vi lige skulle lande. Og så snuppe sådan en bil derover. Så ind i den. Så skal vi bare ud her. Det er et kæmpe flyver op. Jeg røg faktisk ekstremt langt. Er der så nogen, der har taget med den hen ved Raft? Ja, det er der ikke engang. Okay, super. Så måske de første, der får den. Mindre den er blevet taget ind ved noget her. Det håber jeg virkelig ikke. Men må ikke, der er nogen hernede, der er landet her. I hvert fald en her. Ej, det er Emma. Jeg kan få hende kun med shotgun her. Det ved jeg virkelig ikke, om jeg kan. 92. Det går ekstremt langsomt. Så tror jeg næsten, jeg bliver nødt til at gå ind og fight de andre først. Lad os prøve at gøre det. Og jeg har en god idé. Lad os prøve at gå op her. Så hugger vi sted her. Så det, vi kan gøre. Ja, vi kan. Der sidder en. Ej, så dør jeg. Der sad en det der sted der. Super, bossen er taget ud. Men der er andre spillere her. Så det er virkelig godt. Så væk med det der våben, det kan vi altså ikke bruge. Og den der kan vi heller ikke bruge. En lige heroppe. Ej, vi kunne ramme. Vi skal så lige en smut på den her vej her. Så hopper vi af her. Ej, jeg må lige ved ramme. Jeg er nødt til at heale med den. Så det kan jeg ikke lige nu. Og jeg sidder og gemmer mig. Jeg tror, det er lykkedes. Eller hvad? Jeg tror ikke, du kan se mig. Ukraft for 66. Den tager sindssygt godt. Ej, hvad laver du? Du står bare og danser. Okay. Jamen, tak for det, siger der, fordi så fik vi dig. Jeg tager rimelig nemt ud. Så nu har vi altså en woodstick shotgun. Og så har vi rocket launcher igen. Der er fodtrin her, så der er fejl. Ej, tæt på. Han får 99. Ej, det var endnu en kæld. Han er altså bare 140 lige i hovedet. Og så... Yep.
Der var det. Så har vi altså dem på igen. Så lad os lige prøve at tage hen til det raft, der håber, det går. Ja, nu er bedre den her gang her. Måske skulle vi starte med at tage hen til, hvad hedder det så, Artemis. Vi så kan hundskat for os, for det er bare er afsted nu. Hold op, der bare er triplettet ved her. Ser voldsomt ud. Ved mig til at fight der senere. Der har vi en spiller der. Om for 84. Det var endnu et kæld. Jeg ser ud til Artemis stadig rundt heromme, så hende kan vi da godt lige få hyret, fordi du må altså godt lige gå med mig rundt, så du kan scanne folk. Lad os se, hvis vi åbner kortet, så medaljen den er taget. Det er alle medaljer faktisk. Okay, sindssygt nok. Hvor gjorde vi af bilen? Den holder hernede. Lad os prøve at køre ind til den tætteste medalje, der er herovre. Så se, om vi kan få en fed fight. Forhåbentlig er det dig, der har scanningsmedaljen. Men der er en spiller herinde. Det går nok ikke nogen med medalje, men så vi kan da fight. Det siger aldrig nej til. Så! Jeg stiller viser. Og lad os prøve igen. Så viser jeg igen. Jeg skal være så præcis. Der ramte jeg. Ellers er det bare at sætte den, der skrev jeg 177. Og får vi her, der var ikke rigtig noget. Og der ligger en flowbær, så kan vi lige få. Jeg poppede en lille smule shield. Super. Så tager vi den med ind i bilen. Og medaljen, den er altså bare stukket helt hernede nu. Eller så er det dig, der er heroppe. Jeg tror næsten, det er jeg, der er hernede. Vil du med, Artemis? Så kom ind. Du gider ikke. Men nu. Okay, sådan der. Så vælger du med. Jeg kan se det. Skattingsmålen er dernede. Så skal vi bare afsted med det samme. Fordi de har lige fightet. Og der er sikkert flere, der fighter dernede nu. Fordi der var to medaljer. Og jeg tror, det er hurtigt at gå ud og jeg flyver nu. Vores bil har ikke så meget fuel tilbage. Så vi skal altså bare afsted. Ind til medaljen nu. Det kan kun gå for langsomt. Der skal bare boostes alt, hvad der kan. Og det ser ud til at være en rimelig god spiller. Så skal vi lige have Artemis til at scanne. Det kunne være så perfekt. Vi lander. Frem for 40. Over den her. Frem igen. Effekter. Og så får vi alle de der medaljer der. Okay, lækkert nok. Det gik faktisk overraskende nemt. Så kan vi også lige få... Jeg popper den der flowberry her. Så tager vi 6 plastics med, fordi de kan altså både heal for vores normale liv, og så for vores shield. Yes. Så stopper vi i kortet. Så skal det bare lige herind til. Ind til computeren. Og der skal ned igen med den. Der er ikke nogen, der bliver spottet. Så det eneste mange, der finder det faktisk bare en Moses-sav. Det kunne være meget sjovt med. Lad os flyve, så vi kan finde den. Den tredje person, der også har en medalje. Så hvis vi åbner kortet, løber rundt helt derover. Lad os prøve at tage hen til dig. Og nu lander vi. Den er ved at dø for strøm. Så kan vi tage bilen her. Og så kan Artemis. Vil du med? Du står lidt meget stille deroppe. Jeg tror bare, du står og hygger lidt. Så lad os bare køre hen til den medalje, der skulle være lige herover. Yes, der er du. Så er der altså fejl om lidt. Og det er en, der ser sindssygt god ud. Fuck. Hvad sker der? Det er en, der virkelig har styr på det der. No! Så døde jeg. Så har vi bossen så ud igen. Så tager vi den der og rocket launcher. Og så flowberry. Og der er altså stadig flere her. Så kom dog. Ham for hårdt. Hvor er du henne? Ej, hvad så? Det her er du. Hvad så? Ej, tæt på. Kom til at droppe min shotgun herude. Der er den. Så skal vi op igen. Vi skal bare væk så hurtigt som muligt. Og skal altså poppe noget mere healing. Ej, der bare var tæt på at få mig derovre. Så nu er en start i tredje game her. Altså i den her bygning her. Der kan vi ikke bruge. Så prøver at hamre ned her. Der fik jeg dig fra en motorsav. Okay, fedt nok, så har vi altså både... Jeg brugte stik shotgun, motorsav, som vi havde i sidste game. Så har vi rocket launcher nu, og du havde altså lige fald rocket ammo, tror jeg. Jeg ved det ikke helt, men... Så nu har vi da tre, hvor man kan bruge. Og så lad os da få det win. Tredje gang er lykkens gang. Right herinde. Eller på den anden side. Yep, det var en kill. Så en heroppe. Ej, det er svært ramt med den her. Den skal altså... Ja, bare være præcis. Så lad os se. Kan vi få dig? Det tror vi godt. Det så meget fedt ud. Inde i huset, der har skanningsmiddel, det tror jeg. Ej. Så tæt på. Program for 88 eller 83. Nu er jeg scannet. Vi tager lige ned her. Hvad har jeg brug for? Jeg skal lige få poppet big shield. Nu kommer du over mig. Det er jeg ikke så tryg ved. Au. Det gjorde rimelig ondt, det der. Jeg tror, vi flyver lidt, fordi vi har altså kun 62 liv. Det er virkelig ikke meget, men vi skal bare afsted. Vi får healet lidt. Au! Kun 27 liv nu. Så lidt, men sørg for at blive flyve så lavt som muligt. Så kommer vi ud her. Skynd mig at se, hvad der er loot. Der var et til Bixel. Så får vi poppet begge to med det samme. Det er godt, jeg skal bruge. Jeg rocket launch mod ham der. Virker altså rimelig god. Åh, midtkendt. Perfekt. Og medaljen er altså er lige derude på den anden side. Så er den rimelig tæt på. Lad os bare komme ud, så vi kan overraske dig. Vi var lige der. Hvad var det dig? Det ved jeg ikke. Altså, en anden spiller, det der. Der er boom billig. Jeg tror, vi prøver at tage med i stedet for motorsav nu. Og så kan det være de to spillere, der er herovre, de skal til at fight nu. Lad os prøve at flyve, så vi kan finde medaljen. I hvert fald fight derovre. Så er der en medalje, der skyder herfra et andet sted, tror jeg. Yep. Lad os prøve at lande en gang.
skal da ikke tage væk fra mig. Og jeg ramte faktisk 26. Vi er bare dernede. Så ud til de fighter nu. Det ser lækkert ud. Det vil jeg gerne have en del af. Så lad os stande der. Så tager vi Boom Billy. Så kaster vi dem derover. Kaster alle tre, selvom man kun kan have to aktiveret. Og så ned på den her. Ej, hvad laver du? Du skal ikke tage væk fra mig. Jeg havde sådan to Boom Billys der. Jeg vil så gerne have. Jeg hilser på dig. Nu er jeg scannet. Hvorfor har du også de shockwaves? Synes jeg altså ikke var helt fair. Så hvis jeg kaster den der. Og så går de andre bare i stykker, som jeg kun har jeg tror aktiveret. Det er smart nok. Du der en her. Det var et skud, der skulle til. Super. Og er der så en hernede? Lad os lige se. Det ser rimelig tomt ud. Perfekt. Så kan vi bare lige få at loote det. Se om der er noget healing eller et eller andet, vi kan tage med. Der er en motor, ser vi igen. Den har vi plads til. Åh, det var ikke den. Det var den der. Ellers så ser det ikke ud til, vi kan nå. Kan vi modde den her? Jo, det kan vi heller ikke få lov til. Jo, det ser ret sjovt ud. Der er bare sådan et græskarhoved deroppe på statuen over Mount Olympics. Men der kommer endnu en bil. Jeg skal prøve at gå ned og gemme os her. Hvad laver du? Ej, du dropper din medalje. Så vil du gå ind her og sidde og gemme dig. Ej, nej, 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 nej. Det var seriøst perfekt timet, det der. Så sidder jeg hernede i forvejen og bare kan tage dig med det samme. Så får vi altså lige poppet alt det her healing her. Så det var tæt på at lykkes for dig, men desværre noget lige hernede før dig. Så tager vi kusten med i stedet for motorsaven. Så er vi altså bare klar til at få det win nu. Ned på, der er fire andre tilbage, og vi har altså fem kills. Og flyve. Vi skal bare afsted. Den har siddet et godt sted. Fordi næste zone er altså bare helt herover. Vi er på sværet. Der er ikke nogen, der kommer op til os lige nu. Men der er faktisk en heroppe. Okay, sindssygt. Så er der en, der sidder på græshovedet, eller hvad? Efter er der. Der er faktisk også en launchpad der. Hvad er scannet nu? Der sidder det helt perfekte sted. Jeg sidder på vingen. Det må næsten være det højeste sted på kortet, det her. Hvor faktisk det er? Ej, jeg missede. Jeg tror lige, vi skal flyve en tur. Du er dernede. Jeg sidder bare og gemmer dig på den. Så stormen kommer til at jeg flytter dig nu. Du flyver også nu. Så lander vi her. Næste zone er den der vej der. Lad os prøve at flyve stille derover. Så er der ved at jeg fight dem. Du er kun én tilbage. Det er altså den sidste person hernede. Så yeah. Frem med kusten. Så lander vi herover. Hvor er du så? Jeg kan lige få scannet. Det kunne jeg virkelig godt bruge. Så du flyver rundt med den. Jeg ved ikke, jeg sidder og gemmer mig her. Men det bliver sindssygt svært at ramme, fordi jeg har altså kun en shotgun. Du er helt derovre nu. En storm kommer. Jeg kan desværre ikke skyde med noget. Det gør virkelig godt. Den her woodstick shotgun, den ser altså meget fed ud. Der er nogle fingre på siden, der jeg bevæger sig. Du skal godt nok også til at flytte dig derovre nu. Yep. Der kommer du. Jeg kan godt lige at få scannet dig en gang. Yep. Når du er scannet, så jeg bare kunne skyde med en burst nu, så kunne jeg skyde igennem træet. Du har altså både de her flykit her, som jeg også har. Så har du også den der julibeam der. Men til gengæld, så har vi tre rockets her. Og nu bruger du dem altså. Det ser ret aggressivt ud. Hvor du kommer nu? Ej, du har set mig. Og så? Oh nej. Jeg er tæt på. Du ramt. Jeg ved ikke for meget, men jeg ramte dig. Ej, jeg blokerede dig. Jeg skal bare lige have ham til. Jeg blokerer dig. Så er du hernede. Så jeg har set dig. Prøv virkelig at komme op. Vi tager den her. Så tager vi den til næste zone, som er lige hernede. Du er der nu. Ej, tæt på. Så der er meget god. I får splashet. Tror du er hernede? Yep. Du skal ned nu. Ej, jeg var tæt på rocket launcher. Der i luften, fordi du vil prøve at flyve ud med de der Iron Man boots der, men det går altså ikke. Så der fandt vi altså. Hvis du kunne lide videoen, så skulle du give den et kæmpe stort like. Og ellers bare sige tusind tak, hvis du så med. Vi ses i næste video.